er Nadal altså på tavlen, tager kampens første parti 1-0. God start, synes jeg, vi har fået efter tiden værd. Det er altså en maratondyst, der indledte spillet på Chatrier i dag, men den både Wimbledon vinder Krejcikova og Sorribes Tormo. Kamp som Krejcikova altså endte med at vinde til sidst efter knap 3 timers tennis. Plads til Ravas for 3 timer her. Smukt vejr. Og et fyldt Philippe Chatrier. Så der er nok primært er kommet for at se Rafael Nadal.